Så er det den 20. december. Ja. Apropos 20, er du bange for indbrud her op til jul? Nej, det er jeg faktisk ikke. Okay. De kan bare komme ind. Ja. Så kan de komme bag lås og slå. Okay, så du er beredt? Ja, det kan man godt sige. Jeg er ikke bange for dem. Nej. De hører hjemme i brummen. Ja, okay, det skal nok holde dem for døren her op til jul. Ja, det er fordi, jeg har sådan en kamera op herhjemme. Nå. Over det hele. Så ja. De holder sig på lang afstand herhjemmefra. Ja, okay, men du må have en god jul, ikke? De kommer ikke ind herhjemme. De har ikke en chance. Det er fordi, jeg hele tiden er sådan skridt foran den kriminelle underverden.